Er den her tændt? To muslimer på en strand, tre kvinder i brand, tæsk, slør og voldtægt. Det tvinger Kælling i respekt. Hun rækker ham sin hånd, han strammer sit bånd. Hun skriger noget snej. Den gode gamle leg. Det sharia, lussing og glaskes. Livet er herligt. Hun bare løber og råber på hjælp, hvad hun nu finder på. Men pludselig standser det hele et sekund, der er sket noget særligt. Hun dejser om, stranguleres hårdt og begynder at forstå. Ja. To muslimer på en strand, tre kvinder i brand, tæsk, syre og tortur. Det er det eneste, der duer. Ejner, han har ret, ja. Ejner, han har altid ret. Ejner, han har altid ret. En kniv, der sker i en klit, baby, binmærker smerte. Skøn i kapsættes på, råb Allahu Akbar. Og dansken er ikke set, frihedsvinder fra verden. Ja, Muhammed, han er frit spil, så han erobrer og tager. To muslimer på en strand, tre kvinder i brand, tæsk, slør og voldtægt. Det tvinger Kælling i respekt.